Vi lever i en kultur, hvor man skal være medlem af en latterklub for at må grine efterhånden. Også på en arbejdsplads. Ellers så må du gerne grine, men du skal være ude på toilettet for dig selv, hvis ikke du har betalt. Spørgsmålet er, i en kommunikationsproces, kropssprog, hvor har du dit daglige fokus? Her er en, der har fokus på udånding. Hej så! Hej. Går det godt? Ja. Nå, men så er der jo snart helligdag. Ja, de lover jo så regn den dag. Man kan etablere et rum, hvor humoren har gode vilkår. Ikke? Og det kan man både gøre som foredragsholder, men det kan du jo også gøre med en flok veninder. Hvis I tager ud et bestemt selskab, I kender hinanden godt, får lidt rødvin og begynder at tale, og samtalen kan så køre ud, og måske er den lidt grænseoverskridende samtalen, eller den bliver lidt wow, og altså, hvad skal man sige, så kan humoren opstå, ikke? Hallo? Er det den Brian, der kan det der med personlig udstråling og humor i hverdagen? Altså nogle gange tænker man lige vil sige, det er Brian og ikke Buddha, du har ringet til. Jeg er mirakler. Nej, men jeg står her med 60 ansatte, og du kan tro, de trænger til et spark bag. Ja, det kan jeg da godt forstå. Altså hvis hun sender det ud fra sit ubevidste til det ubevidste hver eneste dag, så kan jeg da godt forstå, at de trænger til et spark bag. Kan I forestille jer sådan en mellemleder at sige til de andre sådan lidt, ja, godmorgen. Kan I høre det på en udånding? Ja, godmorgen. Jamen, så svarer man jo ledelsen, ja, godmorgen. Og langsomt så et halvt år efter, så alle sammen, ja, det bliver en god dag. Det gør det. Jeg har selv prøvet at arbejde et sted, hvor lederen havde så veludviklet en humor. Og det er den fedeste arbejdsplads, jeg har haft, fordi sikkert over et spil, man kan få i gang sammen. Ikke? Og så har jeg arbejdet for nogen, der bruger den der alvorspsykologi, ikke? Og de kan slå alt ihjel. Åbne op og give slip på den der alvorspsykologi og den der korrekthed. Og åbne op for, men jeg kan godt se problematik i den. Den kommer snigende ind med stadig flere statistikker og evalueringer og kontrolfunktioner og væk med overlæggeren og konkurrencesystemet og ved at æde os op og alt det der osv. Jeg kan godt se, at den har meget, meget svære vilkår. Det er de farligste i Danmark. Ja, det er de kedelige. Folk, der er kedelige, de er sataneme farlige. Altså, specielt hvis man arbejder med mennesker, det gør I jo DGI, ikke? I har faktisk forpligtelse til at kede jeres omgivelser, eller selv blive kedet på et eller andet tidspunkt, ikke? Så vil jeg virkelig håbe, at lederne derude snart finder ud af, at det er vigtigt at grine med medarbejdere. Når man griner med en medarbejder, ånder man jo med vedkommende, og kan måske opnå meget mere. Jeg glæder mig til at få en sag, hvor der står, her har min leder, der har kedet sin medarbejder i næsten 3 år. Det giver en straf på cirka 3 måneder, hvis ikke man tager sig sammen et eller andet sted, ikke? Men der er nogen, der er farligere, citat Niels Hausgaard. Hvis man både er kedelig og nærig, så er man livsfarlig.